sgu da godt. Det er også det er det nye net. Hvad? Det er det nye net. Jamen, det er vildt godt jo. Hold da. Shit. Ej, lort. Vi spiller videre. Ej, det er min. Den har jeg så. Ja. Oj. Shit. Det der er sgu da den der ligesom om. Hvad? Det skulle lige have tæt den rysten der. Ja, Ja. det må du godt. Du må godt tage den med kroppen, og så tage den igen selv. Ja, det er rigtigt. Stik lidt til mig. Ej. Sådan der. Ej, jeg rammer min egen hånd. Det er næsten også det, jeg er dårligst til. Det er bare, altså, det er næsten at modtage. Seriøst? Du er da rimelig sød til at modtage. Ej, jeg synes, jeg er bedre til at save. Det er ret fedt at save. Ja, true. Det er også det, jeg tror også, det er det, man kan øve sig mest på. Ja, true. Igen. Øj, den er god jo, den pocket det der. Øj, jeg kan ikke se den sol. Må man overhovedet bruge yderhånd i spikeboard? Hvad? Må man gerne bruge yderhånd? Du bruger hele kroppen. Okay. Og det er også sådan, også hvis du nu tager en dårlig modtagning, og så får en dårlig modtagning, så kan du godt tage den igen, og så skal man bare afslutte på den. Seriøst? Ja. Så samme person har sendt 2 gange? Ja, ja. Men så skal der bare afsluttes på den. Altså, så det skal være den første og anden, man tager, så skal den tredje afslutte. What? Det vidste jeg slet ikke. Nej, det er noget nyt noget. Er det nye regler? Ja. Det er samme, hvis du rammer med kroppen, så må du også selv tage den igen. What? Bare du ikke skriver den ned i nettet. What? Det vidste jeg slet ikke. Nej. Den er også heller ikke godt. Hvor er du venstre? Det er ikke venstre. Shit. Ja, du er jo. Øj! Det er lidt for crazy, hvis vi kommer til at spille mod tryharders derovre jo. Ja. Tænk på, det er lidt for dårligt til, så det er det. Vi skal virkelig steppe op, så. Men prøv lige at se, jeg vil lige se, hvad du ser. Okay. Skal jeg prøve at skyde? Se. Okay. Ja. Okay. Det var faktisk bedre, skal jeg hente den, eller hvad? Ej, jeg gider ikke. Jeg gider ikke. Hvad? Ventede du lige? Nej, jeg bliver bare sko. Ja, det er også det, vi er. Ellers så lige tager en armbøjning eller sådan noget. Ej, jeg er bindt faktisk bare sko. Okay, så har du venstrehånd eller? Vand? Du noget med? Ej, fuck. Filmer. Ja. Må jeg godt tage den væk? Hvorfor det? Jeg skal have noget vand. Det er cloud jo, det er